Det var da vildt, vildt, vildt. Mornings, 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 mornings. Der er sket en ting, og det er, at mig og Bettine begge to er så over vores alarmer. Der er lige en elkedel her, der larmer. Mm. En hvad? Ja, tak. Når klokken den er snart 9:30, vi skulle begge to have været vågnet 8:30, fordi Bettine skulle på arbejde, og jeg skulle over til min søster. Det hele går nok alligevel. Det er bare lidt træls, at man er fatsvage, og det er jeg godt nok alligevel. Hold kæft. Okay. Der er lidt mørkt. Nå, det er mandag i dag. Ny uge, nyt liv. Og så er det den 20. november. Er du med på, at vi er i december om lidt? Det er vildt, vildt, vildt. Jeg tror, at det her det er det år, der er gået hurtigst for mig nogensinde. Jeg er så enig. Som I nok kan fornemme at se på det hele, så er jeg stadig i Aarhus. Jeg kom i forgårs. Det var der, hvor jeg vloggede, hvor jeg var ude med min far. Hvor vi endte med at være i byen. Og vi endte med at komme hjem klokken lørdag morgen. Så vi brugte simpelthen søndagen i går på bare at ikke lave særlig meget, lige at sove ud og have tømmermænd, og det er derfor, jeg hedder alkohol, det er, fordi jeg hedder at have tømmermænd. Men det er jo sådan, det er at leve. Nu er jeg stadig i Aarhus, og det er pishyggeligt. Jeg skal i dag nogle forskellige ting og sager, som jeg glæder mig til. Vi starter lige dagen ud med en kop kaffe. Selvom vi er sået over vores ur, så rykker vi lige hele programmet, så nu kan vi godt lige presse en kaffe ind. Nej, men det er også det, vi skal jo have en kop kaffe, for ellers så kan vi ikke vågne-agtigt. Og så skal Bettine på arbejde, jeg skal over til min søster, og så tager vi den lige derfra. Er det min? Mhm. Kaffen er klar, og vi skåler. Og vi har begge to make-up på fra i forgårs. Ja. Skal vi køre julemusik? Nej. Nej. Ej, hvor ser jeg ud. Hold da op. Det er mandag. Det er simpelthen sådan noget, fordi det regner udenfor i dag, og det stod der inde på appen, at det ikke skulle, så jeg er sådan lidt stop. Nu er jeg lige i gang med at pakke en taske, fordi jeg skal over til min søster, og jeg har tænkt mig at tage et bad derover, fordi hun har det bedste bad i byen i forhold til deres bad i de her lejligheder. Ralle, han ligger stadig og sover. Jeg tror, vi alle sammen har haft brug for at sove efter den bytur. Men i dag, der skal Oscar... Jeg kan ikke snakke. Oscar, han skal til babysvømning i dag, og det vil jeg gerne med til, fordi jeg tænkte, det kunne være ret hyggeligt. Og jeg tror ikke, jeg skal med i vandet, så jeg tror bare, jeg skal sidde op på sidelinjen og kigge. Det er ret langt væk, så vi skal køre derhen, og vi skal køre allerede om en time, og jeg vil gerne nå i bad inden, og jeg skal først også lige nå hen til min søster. Nu må jeg lige skynde mig lidt, faktisk. Senere i dag, der har jeg også nogle aftaler, sådan lidt hist og pist. Blandt andet, så skal jeg ses med Rue, min veninde, aka Vinkepigen, som man snart godt kan kalde hende her på kanalen. I hvert fald, så velkommen til den her vlog. Det skal nok blive rigtig hyggeligt, og det er længe siden, jeg har filmet i Aarhus sådan ordentligt. Nu skal jeg have fundet mig nogle nye trusser. Ej, jeg fik den her forleden dag ude ved min far, det har jeg slet ikke vist jer. Men sådan en her får vi alle sammen hvert år, eller også børn. Og jeg regner med at vinde 1 million, så det glæder jeg mig til. Der var de. Og nogle nye strømper, og så er vi ved at være der. Hvad for nogle bukser skal jeg lige have med? Dem her, de er altid gode. Helt normale sorte bukser. Dem tager jeg på nu, fordi prøv lige se, hvad for nogle bukser jeg har på. De er ækle. Undskyld, Ralle. De er virkelig dejlige, men de er virkelig ikke særlig gode til mig. Mærk, det kan I så ikke. Se dem. Sådan noget dejligt plysstof. Nu tror jeg sgu, vi har det. Et hårelastik. Min bag. Se lige den her, hvor flot den er. Det er en af mine nyeste tasker. Den er simpelthen så beautiful, og man kan gøre remmen længere, det er skidesmart. Prøv lige at se det her cute billede af mig og Ralle, vi to her i forgårs. Er det ikke sødt? Jeg synes sgu, vi er meget søde, altså. Det synes jeg. Så er vi klar. Skal du også gå nu? Ja. Så lad os gå sammen. Let's do it. Godt, Beatrice. Puha, jeg glæder mig godt nok til et bad. Så skal I lige prøve at stå på spottet en gang. Det er det vigtigste spot i byen. Nu skal den ene af os på arbejde, og den anden skal hygge. Og så kan I selv gætte, hvem der skal på. En lille fun fact er, at når jeg går på de her stier, det er sådan nogle rigtige stier, så er jeg altid bange for at glide, fordi for cirka et år siden, så gik mig af Bettine her. Og så gled jeg på røv og albuer, fordi der var mudder. Altså, jeg lå ned i mudder. Det var virkelig vammelt. Ej, prøv lige at kigge. Det her, det er ren vandpyt. Jeg går den her vej. Ej. Hej, er du ved at tisse, eller hvad? Fuck et vejr. Det skulle endda ikke engang regne i dag. Nej, jeg var også sur over det. Jeg kan godt stå. Kommer du ikke til at fryde, når du bare har sådan en, der på ikke med inderne? Nej. Så er jeg landet i hytten. Se en nuller, der står herude og sover. Kikik. Jeg kan godt bare gå i bad nu. Det kan du godt. Men har du åbnet om det? Jamen, jeg vil gerne have det overstået. Vi skal prøve noget sjovt. Eller noget vand på en iskold. Ej, jo. Ej, vi må tage et koldt glas vand. Er du 12? Jo. Der var vist en, der lige mislykkedes lidt med et glas vand. Og nu har jeg været bad, og det var simpelthen bare det dejligste bad i byen, fordi jeg var decideret ulækker. Der står de sgu da skide godt, mand. Ej, ja, mand. Jeg kan finde den rullekrav, tror jeg, den ikke ønsker sig. Det kan jeg måske godt. Kunne jeg snart tænke på bare at vågne? Eller hvad? Godt spørgsmål. Han har sovet i 100 år. Det var længe. Så jeg har købt sådan en her cream contour stick. Okay, hvad er det for noget? Det er sådan en.
sygesvisker. Så er jeg simpelthen blevet klar. Det var lidt et andet menneske, I lige fik at se der, men det er dejligt. Og jeg har den her nye trøje på fra Naked. Nu er der en, der er vågnet, så nu går jeg ud og henter ham. Hej, Puffy. Hej, skat. Er du happy? Se en lille bamsebjørn. Lille bamse, er det en bamse? Det dufter baby. Har du fået Liverpool før? Hold bøsse, mand. Mosters egen lille mus. Skal vi lige vise, hvor fin du er? Se. Se. Hej, skat. Grunden til, at jeg faktisk er her, det er, fordi jeg skal hjælpe Benna med at tage nogle billeder til hendes Insta, fordi hun skal lave nogle kampagner nu. Hej. Skal du lige se, hvem du sad med? Kik-kik. Hej. Nu skal vi snart til at svømme, Hallen. Skal du ud og svømme? Kan han godt lide at svømme? Mm-hmm. Han vil rigtig gerne op til det kamera. Det var da vildt. Der er ikke så meget mælk her i. Så kom det hele simpelthen lige til at gå lige lidt stærkt, fordi at nu skal vi til babysvømning. Min søster og Oscar, de er allerede gået ned med bilen, og jeg er langsom, for jeg er da pænt at vide. Nu er vi i elevatoren, ikke os? Ja, vi er i en elevator. Så går vi, så går vi. Benner skal tisse, og jeg er sulten. Jeg har ikke fået noget morgenmad. Hvilket er rigtig dumt. Ligger der noget derude? Kan man købe noget i? Ja, måske en café. Ja, det er rigtigt. I den her bil, der hører vi julemusik. Det gad værdien godt nok ikke høre i morges. Hvorfor? Ja, ikke godt? Jeg elsker det. Kan vi ikke lige skrue ned for det blæs? Det kan man ikke gøre i den her bil. Det var da skød. Det larmer bare ekstremt. Nå, men nu er vi på vej til Hinderup badet. Nej, det er vi så ikke. Lysing svømmebad. Lysing svømmebad. Så kommer man også lige derhen. Der har jeg aldrig været i mit liv. Sød, den her. Ej, den kan jeg huske. Ja, det er min gamle. Nej, det er min gamle. Nej, det er det. Jo, det er. Det var mig, der havde den her. Du havde den i en anden farve. Nå, men nu har jeg den. Ja. Den er sweet. En lille bamsehårbaste. Så er vi ankommet til Lysing svømmehal. Og det bliver meget spændende. Jeg skal jo ikke være med, jeg skal bare kigge på, men det er også hyggeligt. Og hvad er det så? En halv time? En halv time svømning. En halv time svømning. Ej, det er værd. Jeg kan blive helt sur. Det er sammen med Benners veninde og hendes datter. Så det er hyggeligt. Hej. Hej. Klokken er blevet 12.30, og nu er jeg lige gået ud fra svømmehallen, fordi at jeg jo bare sad derinde og ikke var i vandet, og det var simpelthen så varmt. Så nu er jeg gået ud for at få noget frisk luft, fordi det var da godt nok. Kunne I forestille jer, hvor lummert det var? Men hold da kæft, hvor var det cute. Ej, der var bare små babyer overalt, der bare plaskede rundt i vandet. Mus over det hele. Mus. Men nu tror jeg faktisk, at de er ved at være færdige her om 5 minutter, så skal de jo så lige i bad og det ene og det andet, og så er vi klar til at køre hjem. Vi er sultne, vi er sultne. Så har vi været i svømmehallen. Var det godt? Det var bare mega godt. Han elskede det. Han var bare vild med det. Og nu skal vi simpelthen have noget mad. Jeg har slet ikke fået mad endnu, og klokken den er 13. Og hvad skal vi have? Mr. Mum. Der er noget, der hedder Mr. Mum, som er sådan noget salat, sandwich-agtigt sted, hvor vi skal have en salat med varmrød laks. Og det ligger lige på vej hjem, så sådan en nupper vi med, hvis der ikke er for lang kø. Jeg har aldrig smagt det før. Så er vi her. Så nu sidder mig og Oscar her i bilen og hygger os. Ikke, Oscar? Oscar? Kyk-kyk. Var det sjovt at svømme? Var det sjovt? Jeg har lige sat mig om til Oscar. Og så kommer jeg herom, så sidder hugen helt nede over hans øjne. De sad helt over øjnene. Ej, det var så synd, så han bare ikke kunne se noget. Benner, hugen sad helt nede over øjnene på ham. Hva? Han kunne intet se. Det var da så synd, og han kan ikke gøre noget ved det. Nå, men nu er der mad. Det tog da ikke så lang tid. We will drive now. Så må jeg hygge jer. God tur hjem. Tak, Nat. Tak, Nat. Hvad tid kommer du til Odense på torsdag? Jeg kan lige skrive, når jeg ved det. Så ses vi. Okay, see you. Hils. Jeg hilser. Du må også. Jamen, det skal jeg gøre. Det er godt. Hej. Godt. Hej. Hun ringer i tide og i utide, Louise Marlene Hansen, til mig. Det er faktisk hyggeligt. Hej. Så er jeg op igen. Kæft, hvor der mørkt. Hej. Hej. Smilefjæs. Benna, hun har lige lavet lidt frokost til sig selv. Det er den her. Er det dejligt? Det er jo så vildt, at der skal en blitz til, når klokken den ikke engang er. Den er ikke engang 2. Nu er jeg klar til at smage på den her salat. Hvilken en er min? Prøv lige at se, hvor god det ser ud. Det er jo vildt. Det er jo rigtig vildt. Ja, det er min. Der er pasta. Ja. Må jeg så få min? Ja. Ellers skal du bare sidde med begge. Og hvad er det her? Mozzarella. Nej, hvor lækkert. Og laks og mums. Kan du smage mozzarella? Ja, den smager ikke en skid. Den smager 0. Du går helt i stort, kan du? Du har en pasta. Hvad er det? Det smager godt. Nej. Jo. Det smager sådan syrligt. Ja, det her er fint. Det er ikke noget for mig. Varm røde hens. Ej, synd for hens. Spiser du masser af pasta nu? Smatter du?
Uff. Og skal du lade den stå? Mm. Jeg skal have mig en kop kaffe, og det er nu. Du vil ikke have en vest, så jeg har lige bare lige at spise. Kaffe skal der til, og der er kun lige en chat tilbage. Har du styr på det? Altså, der er en my. Det tror jeg passer. Så ævler vi nemlig. Ej, nu ved jeg ikke, om der var nok vand i, fordi jeg ikke ville have. Nå ja, så. Klokken 2:30. Jeg skal mødes med Rue klokken 16, så det vil sige, at det er om halvanden time. Kom! Han har smat overalt. Er du ægge? Nu smiler bare. Er det sjovt, at være lidt ulækker? Er du ulækker? Og så? Åh, er det sjovt? Var det sjovt? Han griner. Det var flot. Er det sjovt? Er det sjovt at hedde Kurt? Er det sjovt at hedde Kurt? Har du fået en lille fortand? Du har nemlig fået en lille fortand. Du har fået mange fine tænder. Så. Nu er det kaffetid. Gud, hvor er der ved at blive mørkt allerede. Hvad er klokken om ude? 3:30, og der er dark. Det er ikke i orden. Vi har fået spist, vi har fået drukket kaffe, vi har fået drukket sodavand, og nu er jeg snart videre i mit program, og Benner er videre i hendes program. Så nu vil jeg komme i tøjet. Så vil jeg komme derned af, vi har aftalt at mødes ved åen. Det gør vi faktisk aldrig. Mig og Rue, vi mødes altid på Café Jorden, eller Café Vestergade. Benner, hun er lige fuld sving med at lave nogle af de stories, hun skal lave som kampagne. Og hun er bare dygtig til det. Det er godt, du kan få lidt hjælp. Det er meget godt. Jeg Jeg synes, det er lidt funny. Jeg kan ind og bruge min rabatkode. Har du en rabatkode? Ja, til Twist Shake. Hun har faktisk en rabatkode til Twist Shake, så der kan man gå ind og bruge koden 25 Sabine Vind. Det kan I prøve. Så kan I spare 25% på Twist Shake. Det er godt, at du lige kan give lidt reklame på min. Ej, nu glemte jeg min jakke og mit halsteklæde. Kan du nå det? Men du har ikke været inde under den trøje. Nej. Ud i kulden. Ej, det er så sejt ud, sikkert. Ej! Det tror jeg ikke. Transition? Nej. Hvor det kan flyve med. Ej, kan jeg passe den? Hvorfor findes de ikke til os, sådan nogle her, egentlig? Ja. Sådan var det bare til hele hånden. Det burde de. Tror du, det regner noget nu? Jeg håber jeg godt nok ikke. Så begynder jeg at græde på min vej. Åh, kan du også lige tage min bag og min anden bag? Kan jeg få? Farvel. Så er jeg snart ved at være fremme ved åen, og der er koldt. Og jeg siger det tit, men hold op, hvor er der koldt. Og det er faktisk også længe siden, jeg har set Rue efterhånden. Se engang. Kan I se julelyskæderne? Ej. Og lige en fun fact til jer, der måske er nye, som ikke har fulgt med så længe, så har jeg boet derop. Og det er 5 år siden nu, så det er virkelig længe siden. Hej Blomst. Hej. Hej. Længe siden? Længe siden. Vi har sat os på gode gamle cross. Jeg kan godt vide, hvor mange gange man har siddet her i sit liv, for jeg tror, det er grotesk. Nej, ja, virkelig mig. Det er længe siden, jeg har været her. Ny bag. Ja, kan du lide den? Ja. Jeg har fået den i gave. Vi skal lige finde ud af, hvad vi har lyst til at drikke, og så skal jeg nok fortælle det. Nå, du ved det allerede. Nu vil jeg gerne sige skål i min filterbørge her. Den er allerede blevet lidt kold. Ja, det er lidt sent beviser. Ja, du har næsten drukket din. Hej, hej. Skål. Men så jul. Ja, den er så jul. Ja, jeg lader det. Der er ikke mange, der ved det samme som os, da. Der sidder ingen mennesker her. Nej. Så har vi siddet her noget tid, og klokken er blevet 5:30, og planen nu er, at vi lige går en tur i magasin, fordi at jeg vil bare gerne vil kigge lidt, og Rue vil gerne med. Hvordan er det at være kendt på min kanal som vinkepige? Jeg er lidt mixed. Du er mixed signals. Det er ikke lige det fedeste, eller hvad? Du har selv valgt det. Det er lidt vinket. Ja, det er meget vinket. Skal vi gå? Ja. Så, kom med. Ej, prøv at kigge også i loftet. Det er jo så hyggeligt. Kig lige her i loftet. Ej, hvad? Jul! Jeg kan lide at være her. Jeg skal lige i Chanel. Jamen, det er fordi, de har en bronzer, jeg gerne vil kigge på. Du har da godt nok fået dyre vaner på. Jeg er blevet influeret fra en eller anden TikToker om en bronzer. Okay, hvad er det for en? Det er jo dig, der ved det. Når jeg har kigget på den bronzer, jeg har fundet ud af, at jeg skal ønske mig den i julegave, fordi jeg har jo aldrig nogen gaveønsker. Men det er en god en af slagsen. Synes du ikke også det? Jo, meget. Ja. Det sidder man ikke ved at bruge sine egne penge på. Ja, ja. Ej, de her flotte. Se lige de her glas. De er virkelig flotte, men 350 kroner per styk, eller hvad? Er det for en kasse? Ja, det er sgu for en kasse. Hvad? Det er billigt. Også dem her. Ej, jeg er lidt ude i, om jeg skal købe en lidt spraglet hue. Ej, var der mange huer? Hvad synes I? Den er også i orange, det kunne jeg også godt overveje. Eller blå, eller beige måske? Altså, den vil jeg nok bruge. Den her? Ja. Hvad gør vi så? Nå ja. Er den... Ej, den er sød. Den skal jeg have. Cute. Fuck, den er sød. Den er virkelig sød. Ej, selvom den her hue ikke er så spraglet, så kan jeg virkelig lide den. Det bliver den.
Den her skal jeg have. Slut. Jeg har købt huen nu, og jeg er så glad. Og nu skal jeg lige prøve en brille til, fordi jeg håber snart, der kommer sol. Jeg ligner, der bare ved skifærden. Ja. Hvad er det her for et mærke? Messy Weekend. 700 kroner, så er de også betalt. Så siger vi tak for kaffe til Rune. Tak for i dag. A.k.a. Vinke Hanne. Vil du give mig en krammer? Ja. Hej. Hvad vej vil du gå? Jeg går den vej. Okay. Følges. Ja. Skal jeg købe andet? Hvad med rejer? Okay. Ellers så skynd dig lige at kigge, og så skriv, jeg lige havnet herhjemme på Vestergade, men nu... Nu er jeg på vej ud igen, fordi jeg lige skal over i 365 og købe noget rugbrød, fordi vi skal have rugbrødsmad med alt muligt lækkert på til aftensmad. Mig og Ralle skal i hvert fald, Badine, hun skal have noget ris og kylling og noget i den dur. Så nu vil jeg lige hoppe over og købe det. Og så kan det jo være, at jeg også finder noget andet guf på vejen, jeg lige synes, vi kan undvære. Okay, 5 kroner. 5 kroner for det her solsikkerugbrød. Det er billigt, det tager vi. Er der andet? Måske noget saftevand? Der er nemlig en saftevand, vi er ret vilde med. Og det er den her. Helt billig. Så det skal vi også have hjem med mig. Så er det sgu købt. Nu skal der hygges. Er der andet? Mayo? Nå, der er allerede aftensmad nu. Ej. Det er lidt bræt for mig. Hold det op og se, at det lækkert ud, ikke det? Der er jo alt, hvad hjertet begær. Fordi den skal have jollof. Hvad det er, en afrikansk? Ghanesisk ret. Det fik vi i går, det var virkelig også lækkert. Det ser godt nok lækkert ud, Ralle. Du har også lavet en kande te. Det hører sig til, når det er rugbrødder. Det er Hvad? Så er vi tilbage i kollektivet? Ja. Nu går vi i krig. Nej, og så sådan her rigtig remoulade fra fiskemanden. Jeg slukker, nu spiser vi. Vi sidder og spiser nu, og det var simpelthen bare så lækkert. Tak for mad, Rasmus. Velbekomme. Vi får en dejlig Pepsi Max, og nu vil jeg rigtig gerne høre jer, om I bedst kan lide den på flaske eller på dåse. Så skriv det ned under. Må jeg smage den? Den er ekstremt god. Nu sidder vi her, og hvis jeg sidder herude, der er lige noget, der skal rulles op, og det er nok mig, der skal gøre det. Det har du ret i. Ralle laver mad, jeg rydder op. Hej og velkommen til den her afslutning på bloggen. Nu er klokken 21.30. Nu skal vi 3.60 og købe ind til noget snoller, fordi vi har lyst til snoller. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med den her super hyggelige dag i mit liv. Og så håber jeg, I har det bal, og så ses vi i min næste vlog. Yalla, bye.